det her hus i landsbyen over Hollof på Fyn blev Morten Luther Gudmund Kork født den 17. januar 1876. Faren var degn, datidens betegnelse for stillingen som skolelærer og kirkesanger, og samtidig drev han et mindre landbrug. Gadekæret i over Hollof var omdrejningspunktet i Morten Korks barndom, indtil han efter sin konfirmation kom i lære hos onkelen købmand Brandt Kork i Nyborg. Egentlig ville Morten Kork helst have fortsat sin skolegang i Odense, men det var der ikke penge til, og så blev han købmand. Han forsøgte sig flere gange som selvstændig, først som købmand, så med et teglværk, og sideløbende havde han også sit eget forlag, for trangen til at skrive kunne han ikke holde tilbage. Han skrev alt fra artikler over teaterstykker til romaner, og han ramte bredt. I 1930'erne fik han kælenavnet Danmarks Morten. Det til trods for, at han i anmelderkredse mildt sagt var hadet. Hans romaner blev altid havlet ned i aviserne, men læsere var der nok af. Hvad må jeg byde dem? Tak, jeg er blevet udmærket forsynet. Jamen, en god cigar? Ja, tak. Det kan jeg ikke sige nej til. Tobak, det er min svaghed. De populære romaner gjorde Morten Kork til en holden mand. Så derfor betød økonomien ikke det store, da Asa i 1949 ville filmatisere De Røde Heste. Filmen fik en hidtil uset succes, og billederne her er fra den tredje Morten Kork-film, Det Gamle Guld, hvor forfatteren spillede sig selv i starten og slutningen af filmen. Morten Kork var en beskeden mand, der aldrig forsøgte at hævde sig. Som et svar på anmeldernes kritik skrev han i sine erindringer, jeg har aldrig taget mine bøger særlig højtideligt. Aldrig bildt mig ind, at jeg var litterær. Jeg er en folkelig forfatter, og i den gerning har jeg været lykkelig. Kritikken af hans forfatterskab medførte, at Morten Kork-filmene også fik en ublid medfart i anmeldelserne. De blev kaldt sødsuppe, og dertil svarede forfatteren, sødsuppe er en udmærket dansk ret. Slutscenen i Det Gamle Guld indeholder der også en lille hilsen til anmelderne. Ja, der kan man se. Livet kan også være mere romantisk end selv mine bøger. Ja. Yeah. Morten Kork sov stille ind den 28. september 1954. Kærligheden til Fyn var til det sidste usvækket, og efter eget ønske blev han begravet her på kirkegården i Fraugde. Fyn, hvor det toner som harper, der klang, hvor det visker så blødt, hvor det visler så sødt, som hvor vindens leg over var. Se, hvor bølgen den favner den smilende kyst, se, hvor solen den kysser dit bølgende bryst. Hør et sprog, som min moder der sang. Hør et sprog, som min moder der sang. Fyn, hvor du lokker herminder frem, gist fra mark og hegn, stadig sol, stadig regn. I mit hjerte, de alle fandt hjem. Der er minder fra skoven, så festlig og grøn, der er barnlige smil for en tårer i løn. Der er strålende glans fra mit hjem. Der er strålende glans fra mit hjem. Fyn, hvor min moder mig kvistet på skød, kun et punkt på vor jord, og en verden så stor, hvor min stemme for første gang lød. Jeg vil viske så ydmygt dit dejlige navn. Jeg vil leve med fred i din blomstrende favn. Jeg vil ære og elske min ø. Jeg vil ære.